Здравствуйте, меня зовут сам. Hej, jeg hedder Sam. Jeg er bachelorstuderende på Østergrupastudiet på 4. semester på den russiske linje. Jeg har valgt at læse russisk, fordi jeg interesserer mig rigtig meget for Rusland, men jeg ser også konflikten mellem Rusland og Vesten, som er den centrale konflikt i vores verden, og som en ting, som mange mindre konflikter afspringer af. så hvis vi skal kunne komme på nogle globale løsninger, så skal vi ligesom have den her forståelse her i forhold til, hvem er de, og hvordan tænker de, og ligesom hvad der ligger til grunden for deres verdensopfattelse og livsanskuelse. hvad kan man sige? Den, den forståelse er central Uanset hvordan man vælger at gå til problemet, om man ser russerne som katalysator eller som en del af løsningen, så er forståelsen sådan set det centrale, øh, hvis vi skal kunne finde en måde at gøre det her til en bedre globaliseret verden på.